Nu vil vi, at det er til vores nye kanal. Vi vil gerne starte en YouTube-kanal. Og vi har faktisk allerede fået et spørgsmål, at vi skal drikke en halv liter vand på 1 minut. Ja, lad os se om vi kan. Og vi er klar. Om 3, 2, 1, nu! Jeg frys. 3 sekunder. Vi nåede det. Jeg nåede det præcis. Nu er jeg frys. Det er vand bare roligt. Det er ikke sodavand. Jeg er helt rolig. Men det var vores første afsnit. Det var koldt. Vi ses. Hej. Ha' det godt.